God aften og velkommen til vores webinar. Mit navn er Morten Hornbak. Jeg arbejder som pensionsspecialist i Arbejdernes Landsbank. Og jeg har jo glædet mig til det her webinar, fordi det vi skal tale om, det er noget af det, jeg brænder lidt for. Og det håber jeg, at I i løbet af aftens program også vil kunne se, hvordan det kan være. Med mig i dag, der har jeg taget Tina Holm med. Tina, hun er formuerådgiver hos Arbejdernes Landsbank også. Og jeg har taget Sara Alinsjak med. Sara, hun er jurist ved Testa Viva, som er vores gode samarbejdspartner. Det vi skal igennem i dag, det er, Tina, hun kommer ind på, er din folkepensionsalder egentlig din pensionsalder? Og det hun kommer ind på her, det er, hvordan er det, vi vurderer? Hvad skal vi svare på for spørgsmål for at nå dertil? Og hvad for nogle overvejelser skal vi gøre os? Derefter så tager Sara over, og Sara hun går ind og kigger på, jamen, hvordan er det, at vi kan understøtte juridisk med den her tryghed, vi ønsker. Dagens program, det slutter kl. 21. Undervejs så er der mulighed for i chatten, at I kan stille spørgsmål. Det må I meget, meget gerne gøre, for vi har sat tid af til slut til, at vi lige prøver at samle op og svare på de spørgsmål, der kommer ind. Så med de ord, så vil jeg give stafetten videre. Tak. Værsgo, Tina. Tak, Morten. Jamen, jeg hedder som sagt Tina Holm. Jeg er formuerådgiver over i Vest. Så jeg sidder i vores afdeling med private banking og formue og huserer rundt i det midtjyske normalt. Og min opgave er at være med på en masse dejlige kundemøder, hvor jeg får lov at rådgive om blandt andet pension, men også en masse andre ting, der rører sig. Og jeg vil komme lidt ind på nogle gode råd til, hvad for nogle overvejelser du skal gøre dig, inden eller som forberedelse til din pension. Og som Morten også var inde på, jamen, også en overvejelse om, hvornår skal det egentlig være. Vores dialog med kunderne, den starter faktisk med, at vi taler lidt om drømme og ønsker, før vi begynder at kigge i tal. Fordi for mig så er det rigtig, rigtig vigtigt at finde ud af, jamen, hvordan skal din pensionstilværelse se ud? Hvad er det, der vil være vigtigt for dig den dag, du stopper? Jeg har kunder, som siger, jamen det, som jeg ser frem til, det er at have en masse tid med familie og venner, kunne passe børnebørn og få nogle oplevelser den vej rundt. Vi har nogen, som gerne vil bruge noget mere tid på deres fritidsinteresser. Og der er jo et fint billede her af en, som bruger tid med nogle meget søde hunde. Men der findes jo også fritidsinteresser, som måske koster lidt mere end det her. Så har vi nogen, som godt nok trækker sig tilbage fra arbejdsmarkedet, men som siger, men så kan jeg jo blive frivillig i en eller anden grad. Og så er det det, der er vigtigt oven i alle de andre ting. Og så er der dem, som tænker, at nu skal jeg da ud og købe mig en autocamper, og så skal jeg hele vejen ned gennem Europa og få nogle gode oplevelser den vej rundt. Og fælles, synes jeg næsten for alle de møder, jeg har, det er, at drømmen om rejser, den fylder ret meget. De fleste mennesker rejser jo allerede i dag, mens vi arbejder. Men nu får man jo lige pludselig mere fritid. Det vil sige, at man har bedre mulighed for at komme ud og rejse. Og skal jeg rejse på en anden måde? Skal jeg rejse 1,5 måned til Sydamerika? Skal jeg ned og gå Caminoen? Eller hvad er det egentlig, jeg drømmer om? Og det er jo i hvert fald en rigtig vigtig ting at tage med i sine overvejelser. Så vi vil faktisk bruge noget tid på lige at vende den der og finde ud af, hvor er du egentlig henne? Og så kan vi begynde bagefter at kigge i tal, så vi kan få skræddersyet en løsning, der passer til dig og din økonomi. Så har vi styr på drømmene. Så kigger vi lidt ind i, hvordan ser din formue ud? Hvordan er den fordelt i dag, men egentlig også igen, når det er tid til at gå på pension. Og formuen, den består så i det her tilfælde af noget, som er værdi i bolig. Så det kan jo være parcelhus, andelsbolig, ejerlejlighed, sommerhus, hvad man nu har. Men den friværdi, man har i boligen. Så er der noget, det blå, det symboliserer pensionsopsparing. Det kan jo igen både være noget, man er født med via sin arbejdsplads, og det kan være noget, man selv har tegnet ekstra, for eksempel nede i banken. Her har vi biler, campingvogn, både hvad man nu har af større materielle ting. Der kan også nemt være bundet nogle penge i det. Og det sidste, det er vores frie opsparing.
Det er de penge, der står på kontoen, men det er også de penge, som er investeret. Hvis du har et værdipapirdepot, der har investeret nogle penge, og det kan sagtens være, at du har investeret dem, og egentlig tænker, at det er jo nogen, jeg skal bruge, når jeg bliver pensionist om 5, 10, 15 år. Men for at de er i denne her del af lagkagen, så er det fordi, det er penge, som ikke er bundet op på pension. Dels kigger vi på, hvordan er lagkagen så sammensat. Er den hensigtsmæssig der? Det er klart, står man som 30-årig, så er der mindre på pension, og stille og roligt kommer der mere, og egentlig det samme med boligdelen. Det er rigtig fornuftigt at have noget i alle dele af lagkagen. Når jeg kigger på den her, så tænker jeg, at der er ret meget i bolig. Og ville måske anbefale, at vi lige med et klik lavede den her, og så sagde, at vi fjerner lidt friværdi i boligen, putter lidt mere over i den frie opsparing, og lidt mere på pension. Og det er ud fra, at de penge, som vi har bundet i bolig, de er jo lidt svære at komme til. Så hvis man har en masse værdi i mursten, så er de ret svære at tage på restauranten eller i teateret for, eller tage ud og rejse. Og jeg ville personligt være ret ked af, hvis jeg havde et gældfrit hus, men ikke havde penge til at gøre de ting, jeg gerne vil som pensionist. Så det er derfor, vi både sådan på sigt, altså med et sigte frem mod pensionen, begynder at tale om, jamen, har du egentlig afviklet nok? Og igen kigger på det, når det er tid til at gå på pension. Vores mål, det er egentlig, eller vores anbefaling, det er, at man har lån for ca. 60% af husets vurdering, og ikke meget mindre end det. Så det kunne jo godt være nogle mennesker omkring de 45-50, som er noget dernede, og så vælger noget afdragsfrihed til, og så siger de penge, jeg sparer her, dem kan jeg bruge til at putte noget i pensionsboblen og i de frie midler. Og det kunne også være de kunder, vi møder, når de er på vej på pension, og så vi kigger ind i at få noget omfordelt. Og det er jo et spørgsmål om at sige, jamen, i gamle dage var det lidt en god latin at være gældfri den dag, man gik på pension. Men vi tænker, at det måske er bedre, at man er fri til at kunne gøre de ting, man gerne vil som pensionist. Og der sker ikke noget ved, at man har noget gæld i det hus den dag, man skal sælge det. Det er faktisk bedre, at du har haft muligheder for at gøre det, du gerne vil undervejs. Vi har fået det der produkt for en række år siden, der siger, at man kan få 30 års afdragsfrihed, og det er jo perfekt til pensionister at sige. Der går... Hvis du som 65-årig kan få 30 år i huset, så passer det nok ikke helt skidt. Ja, her har jeg en graf, der ligesom viser, hvordan kan jeg spare op. Som der står der, så er det på 20 års sigt, det vil sige, at jeg har for eksempel en 45-årig stående, som kan undvære nogle penge. Hvor gør pengene bedst gavn? Afdrag på gæld, det er rent faktisk der, hvor det batter mindst. Men selvfølgelig med det forbehold, at skylder man mere end de 60%, jamen så giver det stadigvæk værdi at betale gæld af. Men som I kan se på søjle nummer 2, så slår opsparingen faktisk afdrag på gæld. Og det er jo selvfølgelig ikke opsparing, vi tænker, der skal stå på en konto i banken i 20 år. De bør være investeret, når vi har så lang en tidshorisont. Og der er så der, hvor man tænker, jamen på sigt, så giver det et bedre afkast end den rente, du betaler på dit lån. De næste 2 søjler er jo sådan set også opsparing. En aktiesparekonto og en aldersopsparing. Og der er ikke noget skattemæssigt, når man sætter ind på dem, men de er skattemæssigt begunstiget ved, at afkastet det bliver lavere beskattet. Og det gør, at så bliver pengene også til mere på den lange bane. Og så har vi de sidste 2, som tæller en ratepension. Hvis man betaler bundskat i dag, og betaler bundskat, når man skal have dem ud, så ligner de aldersopsparing og aktiesparekonto. Men er man i den gruppe, hvor man i dag betaler noget topskat, og ikke har pensioner, der gør, at man skal betale topskat, når man går på pension, jamen, så er der jo cirka 15%, som verden er i dag, i skattebesparelse. Og det batter jo også noget, når pengene skal stå i så mange år. Så tænker jeg, at vi skal lige have en lille smule fokus på det her med begreb med folkepensionsalder. Hvad er det for en størrelse? Fordi man hører så mange forskellige tal. Og det er jo fordi, der findes en lov, der ligesom siger, at når gennemsnitslevealderen stiger, jamen så stiger folkepensionsalderen også. Så dem, som i dag går på folkepension, de er 67 år gamle. Går man på folkepension i 2030, så er man 68 år gammel. Og gør man det i 35, jamen, så er man 69.
Og det er så det, der også har været lidt snak om i medierne og sådan noget her de sidste par måneder, at det jo sådan set er i år, man skal tage stilling til, hvad folkepensionsalderen, politikerne skal, hvad folkepensionsalderen skal være i 2040. Så når I har kigget i en tabel, eller har set i en artikel, at med min alder skal jeg være 72, før jeg går på pension, så er det fordi, man bare har fordiskonteret det der ene år hver 5. år. Så må vi se, om det er der, vi ender. Det er ude af vores hænder. Ja, det er jo så folkepensionsalderen. Nu ved vi, hvornår din folkepensionsalder er. Men passer det så til, hvis vi spoler helt tilbage til det allerførste, hvad er det, jeg drømmer om? Passer det med de planer, jeg egentlig har, de ønsker, jeg har? Er der nogle ting, jeg skal kigge ind i? Så vi har folkepensionsalderen der midt i. Så har jeg jo rigtig mange kunder, som siger, jamen det er da fint nok, at min folkepensionsalder er 68. Det er ikke min pensionsalder. Jeg har mange, som siger, jamen jeg vil gerne de sidste par år, inden jeg går på pension, der vil jeg gerne gå ned i tid, så jeg kun arbejder 3 dage om ugen. Så jeg stille og roligt får den der blide overgang til pension. Der er også nogen, som siger, jamen jeg skal ikke arbejde 1 dag mere end til 64. Jamen så er det jo bare vigtigt, hvis det er det, som er planen, jamen så er det jo vigtigt, at vi får taget stilling til det, når vi sidder og kigger ind i det for dig. Ja, der er i hvert fald mange, som kan føle en eller anden tryghed i, at de har muligheden. Og så kan det godt være, at man i stedet for 64 egentlig endte med at arbejde til 65,5, men man havde muligheden for det. Og så har vi dem, som er i den anden gruppe, som siger, jamen jeg skal da ikke stoppe, bare fordi at jeg er blevet 68. Jeg kan godt tage 4 år mere. Og det kommer også helt an på, hvad for nogle erhverv man er i, kan man sige, og nogle arbejder deltid derhen. Så det er også en overvejelse, der er rigtig vigtigt at gøre sig. Jamen, hvornår har jeg egentlig lyst til at stoppe? Og som alt muligt andet, jamen så gælder det jo om, at jo tidligere vi forsøger at prioritere det her, jo mere sandsynligt er det kan lade sig gøre. For det er klart, at vil jeg gerne stoppe 4 år tidligere min folkepensionsalder, jamen jeg har 4 år kortere at spare op i, men jeg har altså også 4 år mere at bruge pengene i. Og det skal der jo ligesom på en eller anden måde sættes noget til side til. Det er jo sådan lidt en trist statistik for nogen, det her. Men kvinder lever jo i gennemsnit længere end mænd. Så hvis vi har en kvinde på 65 år, så kan hun forvente at blive 86. Hvis vi har en mand på 65 år, kan han forvente at blive i stedet mellem 83 og 84 år. Og så er der jo selvfølgelig rigtig mange, som lever længere end det. Men der er jo selvfølgelig også nogen, som desværre ikke når at nå deres gennemsnitslevealder. Men det er jo statistik. Altså, jeg tænker, det er de færreste, der lige præcis rammer det her. Og der kan man jo så sige, kan min pension godt tåle, at jeg slår gennemsnittet? Hvad nu, hvis jeg bliver 90? Så var der ret nok, der også var nogle penge, når jeg når derhen. Så jeg tænker, at vi skal kigge lidt på de forskellige former, man kan spare op på. Bare sådan ganske kort, I skal ikke have alle detaljerne der. De mest almindelige pensionsopsparinger. Vi har en aldersopsparing, som i bund og grund er en sum, man sparer op til. Det er en pose penge, som du kan få på et tidspunkt, når du er gået på pension. At vi så reelt set ofte ender med, hvis kunderne har sparet meget op i aldersopsparing, at de så ender med at komme og sige, nu vil jeg gerne have 70.000 i år, og så går det måske 1,5 år, så vil jeg godt lige have noget igen. Så de kan godt deles op, men ellers så er det en engangsudbetaling. Så er der ratepensionen. Det ligger lidt i navnet. Den får man i rater i x antal år, mindst 10 år. Helt op til 30. Så det kommer an på, hvad ens behov er. Og så har vi den livsvarige pension, som er den, der kan danne bund for, hvis jeg lever længere end hvad statistikken havde sagt, at jeg skulle. Fordi der fortsætter ligesom med at være nogle penge helt til den dag, jeg dør. Man kan sige, at den her livsvarige pension er sådan i sin helt traditionelle forstand, så er det faktisk lidt en lodseddel. Det har været sådan et væddemål med pensionsselskabet, lever jeg længere end gennemsnittet. Så det var det tilbage i tid, da jeg startede i banken. Det er jo også et par dage siden. Mere og mere ser vi i dag, at der er en garanti tilknyttet. Det er der på de produkter, vi har hos os i Arbejdernes Landsbank. Der har man simpelthen sagt, jamen fra du går på pension og starter udbetaling, og cirka en 17-20 år frem i tid, det kommer lidt an på, hvor gammel man er, når man starter udbetaling, der er vi helt sikre på, at der er penge.
Så får man kun 5 år som pensionist, og så er man død, så materialiserer man de sidste 15 år, og de bliver så udbetalt til arvingerne. Men slår man gennemsnittet og lever til man er 100, så er der jo penge hele vejen igennem. Så den er rigtig god til at ligesom sørge for det der evige forbrug. Det er selvfølgelig ikke der, man skal have hele sin pensionsopsparing, men det giver god mening at have noget puttet ned i den kasse. Hvordan får jeg så planlagt udbetalingen af mine pensioner? Vi har ude til venstre, der har vi lønnen, som den ser ud, inden jeg går på pension. Og så har jeg lagt ind det, som er det livsvarige. Det vil sige, at den mørkeblå, det er den livsvarige pension, jeg talte om lige før. Og nedenunder, der ligger folkepension og ATP. ATP, det sparer vi jo op til, i hvert fald alle os, der er almindelige lønmodtagere. Og er en bundet opsparing, som kommer ud. Og folkepensionen har vi jo ret til. Og de er livsbetinget, lige så vel som livrenten. Og derfor anbefaler vi, at den dag, jeg går på pension, om det så er min folkepensionsalder eller 4 år før, eller hvad jeg nu vil, jamen så starter du udbetaling af den. Du kan helt sikkert, du kan få noget mere, hvis du venter 4 år med at få folkepensionen udbetalt, men det er jo et vedmål der. Og der er ikke nogen garanti, så der er ikke nogen penge, der kommer ud til dine efterladte, hvis du ikke selv når at få glæde af dem. Så dem bør man starte udbetaling med lige så snart man kan. Så har vi ratepensionerne. Her står den som ophørende pension. Og grunden til, at de ligger først i pensionsalderen, jamen det er jo der, hvor du bruger flere penge. Jeg tænker, man rejser mere de første år, man er på pension, end når man kommer hen i slutningen af sin pensionstilværelse. Så det er dem, der kan gøre det lidt ekstra sjovt. Det er dem, der kan give tid til, eller penge til lidt større rejser, nogle oplevelser og sådan nogle ting, at man kan tage børnebørnene med i Legoland, som jo også koster. Så har vi de frie midler. Dem vi talte om før. Jeg har sparet nogle penge op, jeg har investeret, jeg har noget friværdi i boligen. Men især dem vi har, som er fri. Nu ligger de sådan de første par år, og det er jo fordi, at det er svært at sige lige præcis, hvordan det kommer til at se ud for dig, men det er dem, du skal bruge, før du begynder at bruge af dine summer. De der små trekanter, der kommer længere hen, det er nemlig aldersopsparingen, der ligger der. Og skattemæssigt giver det mest mening at bruge de frie penge først. Så den bruger du til at fylde op med, så du kan få pensionstilværelsen til at passe med det, du gerne vil. Er du nu en af dem, der tænker, jamen jeg skal jo stoppe før tid, altså før at min pension ligesom tillader det, jamen så kunne man jo også bruge den frie opsparing til at fylde op et par år før tid. Og aldersopsparingen, som I kan se, den har vi jo så heroppe delt op i 4 summer, så det kunne være en stor rund fødselsdag, og familien med ud at rejse, eller hvad sådan der nu ligger i den. Så tænker jeg, at det kunne give mening lige at prøve at runde af med nogle eksempler på kunder, som jeg har mødt i dagligdagen inden for den sidste måneds tid. Selvfølgelig anonymiseret, så vi ikke lige kan se, hvem det er. Men jeg havde et møde med et ægtepar, hvor at der er noget aldersforskel. Hun var, eller er 8 år yngre, end han er. Og de var begge to sådan meget, da vi sad og talte om, hvad deres planer var. Jamen, de ville rigtig gerne kunne stoppe samtidig. De skulle ud og have nogle oplevelser. De skulle rundt i Europa, og de kunne ikke se, at hun så skulle arbejde. Fordi det blev jo heller ikke kun 8 år, så bliver det 9 eller 10 år, fordi folkepensionsalderen så i mellemtiden er steget, at hun skulle arbejde så meget længere end ham. Så det sad vi så og kiggede på cirka 10 år før, at hun gerne ville stoppe. Og det var jo et rigtig fint tidspunkt at få lov at komme ind i deres liv på, fordi så kunne vi nå at gøre noget. De havde en fin friværdi i boligen. Jamen, så kunne vi sætte afviklingen i bero. Og så de penge, de sparede ved det, dem har de så puttet over på især noget pensionsopsparing til hende, fordi hun jo sandsynligvis også er den, der lever længst i den sidste ende. Så der skal være noget til hende, når han en dag er væk. Og så har vi også puttet noget i den frie opsparing, fordi det er det, hun skal supplere med de år, hun går, før hun får folkepension. Så det var sådan lidt en gennemgang af deres pensioner, af deres planer, og så fik vi det strikket sammen på den måde til dem. Så mødte jeg også ham her. Han var jo sådan lidt i den anden grøft, for han bor alene, han er ikke gift. Han har et rigtig godt job, som han er glad for. Han er klar til sådan aldersmæssigt at gå på pension
Men han ser jobbet som sin identitet, så han synes faktisk, det var lidt svært at skulle stoppe, bare fordi, at han lige præcis havde rundet de 67. Har faktisk en rigtig, rigtig fin økonomi og en rigtig flot pensionsopsparing, så hvad det angår, kunne han godt stoppe, hvis det var det, han ville. Det har han ikke lyst til. Så tog vi mere snakken den anden vej rundt og sagde, jamen, skal du måske gå lidt ned i tid, men så stadigvæk beholde den her relation til arbejdet, så du er med der. Og så går det mere på, jamen, hvordan får vi planlagt udbetalingen af dine pensioner bedst muligt, sådan at vi kan give dig lidt ekstra i folkepensionen på den lange bane. Fordi det er jo faktisk en pointe, at selvom at han arbejder videre efter folkepensionsalderen, så bør han så begynde at få folkepensionen udbetalt. Og vil sandsynligvis også kunne få både folkepension og folkepensionstillæg, mens han arbejder. Ja, så man kan sige, her der mulighederne er jo lige så mange, som kunderne er forskellige. Der er ikke lige den der kasse, vi kan putte alle ned i. Så som vi ser det, så er det rigtig vigtigt, at vi starter med de her overvejelser om, jamen, hvad for nogle drømme har du? Hvad er vigtigt for dig den dag, du går på pension? Og ikke mindst, hvornår vil du gerne gå på pension? Og så kigger vi selvfølgelig ned i tallene, og så ser vi, hvordan kan vi bedst muligt strikke det sammen. Så det er sådan en god appetitvækker til, at jeg synes, at hvis det fanger jer lidt, jamen, så få booket et møde med jeres rådgiver, og så få kigget ind i de her ting, og få en snak om det, gerne i god tid. Og som Morten han sagde, så er vi jo to, der skal optræde her i dag. Jeg oplever tit, at når jeg så sidder og snakker med kunderne, så siger de, jamen, prøv at høre, hvis der er nogen penge tilbage den dag, jeg går på pension, så er det fordi, jeg har regnet, eller den dag, jeg dør, så er det fordi, jeg har regnet forkert. Og det er der jo så som regel. Man har nok regnet forkert. Og det er jo der, Sara hun kommer ind i billedet, for så kan hun lige snakke lidt om, hvordan man bedst muligt får styr på arven. Så værsgo. Jo, tak. Ja, som Morten startede med at sige, så sidder jeg inde ved Testaviva som jurist. Det betyder, at jeg sidder og laver en hel masse forskellige juridiske dokumenter, som kan hjælpe og egentlig som kan sikre familien. Jeg har dog også lige den ekstra profil, at jeg også sidder med dødsbobehandling, så jeg sidder også på den anden side, hvor man skal bruge de her dokumenter, og ser egentlig også, hvor vigtigt det er, at man har fået taget stilling til det, og man har fået lavet det, der nu skulle laves. Jeg kunne jo snakke en hel masse om alle mulige forskellige ting, der kunne være gode at lave, men jeg har valgt at ligesom holde fokus lidt, også på baggrund af den tid, vi har, på de sådan, vigtigste 2 dokumenter, som jeg synes, man skulle overveje. Det er først og fremmest fremtidsfuldmagterne, vi skal snakke om, og så er det også lidt omkring testamenter. Så jeg vil lægge ud med at snakke lidt omkring fremtidsfuldmagterne. Fremtidsfuldmagterne er jo de her fuldmagter, man får lavet en gang i dag, om at hvis man nu ikke længere er i stand til at træffe beslutninger selv, hvis man er blevet dement eller hjerneskadet eller en eller anden årsag ikke længere kan træffe fornuftsmæssige beslutninger, så kan man give fuldmagt videre til nogle andre, der kan få lov til at træffe beslutninger på ens vegne. Jeg plejer at kalde det en form for forsikring. Jeg håber ikke, der er nogen af jer, der får brug for den, men hvis I skulle få brug for den, så er den rigtig god at have. Det er som sagt noget, man opretter i dag, og så kan man på sigt med en lægeerklæring få den aktiveret. Jeg vil egentlig gerne lige starte ud med at fortælle lidt sådan, bare kort nogle gode grunde til at få lavet en fremtidsfuldmagt. Først og fremmest så er det jo rigtig smart, at man kan lave en fuldmagt, hvor man selv bestemmer, hvem der skal have lov til at handle på jeres vegne. Det her med, at det kan være familiemedlemmer, og hvem skal det være, jamen det er jo det, man kan sætte ind. En anden ting er også, at en fremtidsfuldmagt er jo alternativet til, at man skal ud et værgemål. Hvis man skal ud og have beskikket en værge, så er der ret lang ventetid på det. Det tager cirka 1 år, hvorimod sådan en fremtidsfuldmagt her, den kan man få aktiveret på nuværende tidspunkt 5,5 uger. Så det betyder jo også, at familiemedlemmerne kan handle hurtigere og ikke skal vente så lang tid. Og det bringer mig egentlig lidt videre til det næste punkt. Det, man gør med en fremtidsfuldmagt, det er jo egentlig at hjælpe ens pårørende, til de kan hjælpe dig. Det handler om, at dine familiemedlemmer, din nærmeste, ikke skal blive handlingslammet. Og det er jo også en rigtig god grund til at få dem lavet. Så har vi jo også det her med, at I selv kan vælge, hvem det er. Det bringer os også videre til punkt 4. At med den her fremtidsfuldmagt kan I jo måske forebygge eventuelle konflikter i familien.
Det skyldes jo egentlig både, at I selv kan bestemme, hvem det skal være, men også selv bestemme lidt omkring rammerne, og det kommer jeg også ind på lidt senere. Den sidste gode grund, det er jo, at man faktisk i den her fremtidsfuldmagt kan skrive lidt omkring, hvad familiemedlemmerne kan gøre, herunder også, at de kan give gaver på jeres vegne. Og hvis man har skrevet det i fremtidsfuldmagten, så kan man jo faktisk sikre, at det kan godt være, at du ikke kan få glæde af dine egne midler længere, men så kan dine familiemedlemmer gøre det, så kan dine arvinger gøre det. Hvis vi kigger lidt ind på fremtidsfuldmagterne, hvad er omfanget? Jamen, så vil jeg jo lige starte ud med at sige, at alle, der er over 18 og som kan handle fornuftsmæssigt, kan jo få lavet en fremtidsfuldmagt. Der er en hel lovgivning omkring det, så det er nogle meget faste rammer omkring, hvordan og hvorledes. Når vi laver en fremtidsfuldmagt, så kigger vi altid ind på, hvad er omfanget? Hvad kan man gøre? Hvad kan man varetage? Og der bevæger vi os rundt i det, der hedder de personlige interesser, som man jo så kan træffe på ens vegne. Og det er simpelthen alt for at gå på apoteket, til lægen, håndtere noget der, håndtere noget ved kommunen, flytte hinanden på plejehjem. Det er egentlig det hele, der omfatter de personlige forhold. Så har vi også det økonomiske spørgsmål, og det giver man jo også fuldmagt til, når man laver de her fremtidsfuldmagter. De økonomiske forhold, det er alt for at have kiggeadgang til netbank, til at betale en regning, sælge eller købe fast ejendom, håndtere noget andet, give de her gaver, altså alt, der vedrører jeres økonomi. Og det kan også være, at der sidder nogen derude, der er virksomhedsejere, og der kan man jo også sige, at det er vigtigt, at man lige får lavet en fremtidsfuldmagt, der siger, at man må også godt handle i ens virksomhed, så virksomheden ikke lige pludselig kommer i klemme, hvis der skulle ske noget mere. Så kan vi kigge lidt ind på, men hvem man kan sætte ind som eller som fuldmagtshaver i de her fuldmagter. Det er helt op til jer, hvem vi sætter ind. Det kan være forældre, det kan være ægtefæller, det kan være børn, det kan være en samlevende, det kan være en rigtig god ven. I bestemmer det selv, og I kan faktisk indsætte flere fuldmagtshavere, og I kan også prioritere imellem dem. Så når jeg sidder med folk, så siger jeg altid, at vi skal have en, der er primær, eller flere, der er primær, og så skal vi have en backup på det vi kalder de subsidiære fuldmagtshavere. Det er jo ofte sådan, at man sætter samlever eller ægtefæller ind i første række, og så børn ind i anden række, og det er jo også en meget fin måde at håndtere det på. Det vi også kører videre i, det er jo så i forhold til det spørgsmål, hvor man har flere fuldmagtshavere, så skal man jo også kigge på, jamen er det nogen, der skal kunne tage en samstemmelig beslutning? Skal de altid være enige? Skal de altid handle sammen? Eller skal de kunne gøre ting selvstændigt? Jeg lægger faktisk op til, at vi laver en fuldmagt, hvor alle kan handle uafhængigt af hinanden. Og det handler om, at det skal være praktisk og let for dem at gå rundt og gøre ting, og de ikke hele tiden skal være sammen om det. Og så er det jo ofte nogle personer, man stoler på, som man ved kan samarbejde, så de kan ligesom uddelegere arbejdsopgaverne imellem sig. Men det er ligesom den primære måde, man bygger en fremtidsfuldmagt op på. Ja, der er egentlig ikke super meget mere ved fremtidsfuldmagterne. Jeg vil bare sige, at det vigtige ved fremtidsfuldmagterne er jo indholdet, og at man sikrer, når man får dem lavet, at det juridiske indhold er korrekt. For når man faktisk får dem lavet i dag, så er der ikke nogen, der tjekker op på den. Man får dem registreret, og så ligger de i dvale. Og hvis man så en dag bliver dement og skal bruge den, jamen så kigger myndighederne på, kan vi acceptere den her med det indhold? Og hvis de så ikke kan, så er det simpelthen for sent at få lavet en ny. For så er man blevet dement. Så det er derfor, at det er utrolig vigtigt, at når man så får dem lavet, så får man dem også lavet ordentligt. Så det vil jeg bare lige sige til jer nu her, fordi det oplever rigtig mange ikke helt opmærksom på. Udover selve fremtidsfuldmagterne, så vil jeg også snakke lidt omkring testamenter. Jeg vil sige, at testamenter, det er et stort juridisk område. Arvelovgivningen kan være kompleks, og hvad man kan gøre og ikke kan gøre, er også kompleks. Og det kommer også af, at vores familiebillede er udviklet sig utrolig meget her i landet. Det er jo dejligt. Det er jo kun den klassiske familie, vi har. Vi har jo mange forskellige familiekonstellationer, og det er jo altid, man bliver grebet med den almindelige lovgivning, der er. Og det er jo derfor, at vi faktisk hvert år får slået rekorder her i Danmark omkring, hvor mange testamenter, der bliver lavet. Jeg vil egentlig fortælle lidt omkring sådan juridiske principper, hvordan er det efter de almindelige regler, og der er det jo sådan, at vi har det, der hedder arveklasser i vores arvelovgivning. Så den dag, man går bort, jamen så bliver arven fordelt efter de her arveklasser. Vi har 3 arveklasser, så det er 3 forskellige prioriteter. I første arveklasse, der har vi
ægtefæller og børn og børnebørn. Så hvis du har nogle af dem, så er det dem, der arver dig. Hvis du ikke har ægtefæller eller børn og børnebørn, så hopper man videre til arveklasse 2. Arveklasse 2, det er ens forældre. Hvis man ikke har forældre, så er det søskende. Hvis man ikke har søskende, så er det nevøer og niecer. Jeg kan tilføje, at børn, børnebørn, forældre, de arver til en 15% afgift, men søskende og nevøer og niecer, der hopper vi ned i en arveafgift på de standard 15%, og så en tillægsafgift på 25% oveni. Hvis man slet ikke har nogen af dem, så hopper vi videre til arveklasse 3. Arveklasse 3, det er bedsteforældre, det er forældres søskende, og så cutter den faktisk der. Så hvis man ikke har nogen af de her, og man har måske en kusine eller en fætter, så vil de ikke automatisk arve jer. Det vil faktisk kræve et testamente for, at de kan arve jer. Og hvis man ikke har lavet noget testamente, så går pengene faktisk til statskassen. En anden ting, man lige skal bemærke i det her, det er, at jeg slet ikke har nævnt samlevende. Og det har jeg ikke, fordi samlevende ikke arver automatisk. Jeg oplever rigtig tit, at folk siger til mig, jamen der er jo den der 2-årsregel. Man arver jo, når man har boet sammen i mere end 2 år. Og det desværre er misforstået. Fordi man arver aldrig fra samlevende, medmindre man har et testamente. Der er dog en 2-årsregel i forhold til afgiften. At hvis man har boet sammen i mere end 2 år, så arver man til en rabatafgift på 15%. Hvis man ikke har boet sammen i mere end 2 år, så arver man til en afgift på 15% plus tillægsafgiften på 25%. Så det er i forhold til afgiften, at antal år gør en forskel, men man arver aldrig automatisk som samlevende. I forhold til fremtidsfuldmagterne, så nævnte jeg lidt, hvad der kunne være nogle gode grunde til at få den lavet. Jeg kørte den omvendte vej med testamenterne. Gerne fortælle jer lidt om, hvorfor man ikke, hvad der er gode grunde til ikke at få lavet testamente. Det første, det er jo, hvis man lever evigt. Der er jo ikke behov for et testamente, medmindre man dør. Hvis I har knækket koden til det, så må jeg gerne skrive det i chatten. Det vil vi andre også meget gerne vide, men det tænker jeg ikke, I har. En anden god grund, det kunne jo være, hvis man siger, at min samlevende skal slet ikke arve noget. Så er der ikke behov for et testamente. Tænker jeg sjældent, man sidder og tænker, men det kunne jo være. Så har vi også scenariet, hvor man er gift, og man har børn hver for sig, og tænker, at det skal være tilfældigt, hvilke børn, der arver mest, alt efter hvem, der dør først. Så behøver man heller ikke et testamente. Det næste, det er jo så, hvis man ikke ønsker at stille sin ægtefælle bedst muligt, så behøver man heller ikke at lave testamente. Så har vi det 5. punkt. Det handler lidt omkring ens arvinger, oftest ens børn, og hvorvidt de skal dele pengene med deres ægtefæller i en skilsmisse. Hvis man synes, at ens børn skal jo bare dele den her arv ligeligt med ens 4 børn i tilfælde af en skilsmisse, så behøver man ikke lave noget testamente. Hvis man synes, den sviger lidt, så kan man få lavet et testamente, hvor man regulerer det, og man faktisk har taget højde for det, og det kommer jeg også ind på lidt senere. Nu kommer jeg da lige til at springe ind over her. Jeg sidder også tit med kunder, der siger, at jeg har fået lavet testamente for lang tid siden, så det er helt fint. Og det er det desværre ikke altid. Så det der med, at jeg har fået det oprettet, så jeg behøver det ikke, det skulle man måske lige have kigget lidt på. Og jeg siger faktisk altid til mine kunder, hver 3. til 5. år tager jeg testamentet frem, læs det igennem, vurderer om I måske skal have lidt juridisk rådgivning på, om det skal tilpasses. Nu har vi snakket lidt omkring, hvordan tingene er uden et testamente. Jeg vil bare lige stille nogle scenarier op for jer i forhold til, hvis man havde et testamente, eller hvis man ikke havde et testamente. Hvis vi starter med det første scenarie, hvis man ikke har noget testamente, og lad os sige, at man har en formue på 50 kroner. Man er gift, og man har børn. Så vil den formue blive splittet i 2, og halvdelen af det vil gå til ens barn, og den anden halvdel vil gå til ens ægtefælle. Hvis man ikke har nogen børn, så vil det hele gå til ens ægtefælle. Hvis vi samlevende og har børn, så vil hele ens formue, altså de her 10 kroner, der ligger, det vil gå til ens børn. Så samlevende vil ingenting få. Hvis man har samlevende, men ikke har nogen børn, så det er faktisk ens forældre, søskende osv., der arver, så er vi tilbage i de her arveklasser, som vi var til at starte med. Så det kan faktisk være, at din samlevende ikke arver, men at din faste arver. Hvad er det så, vi kan gøre, hvis vi laver et testamente? Der vil jeg jo sige, mulighederne er jo mange. Vi har en arvelovgivning, vi skal tage hensyn til, og det gør vi jo ved at have det her tvangsarvsbegreb. Jeg tænker, I har hørt det før. Men det er et begreb om, det er et princip om, at
børn og ægtefæller skal arve deres tvangsarv. Det er 25% af ens formue, der er øremærket til børn og til ægtefæller i ligedeling. Børnene deler den ene halvdel, og ægtefællen får den anden halvdel af de her 25%. De resterende 75%, det er det, vi kalder friarv. Den kan du helt selv bestemme, hvem det skal gå til. Det kan være kattens værn. Det kan også godt være, at du tænker, at jeg vil gerne sikre min ægtefælle lidt bedre, så jeg giver alle 75% til min ægtefælle. For så vil det jo faktisk være sådan, at din ægtefælle får 75% plus sin tvangsarv på 12,5%. Og så får ægtefællen lige pludselig samlet 87,5%, modsat de almindelige regler på, hvor det var 50%. Så på den måde kan man jo også, selvom man bare er mor, far og barn, sikre, at ens ægtefælle får lidt mere ved at lave testamente. Hvis vi er ude i den samlevende, så er det jo et must, hvis I spørger mig, fordi ellers så vil man jo ikke arve noget som en samlevende. Men man kan lave det, der hedder et udvidet samlevertestamente, hvor man stiller den samlevende som en ægtefælle, og så kan man faktisk give den samlevende op til de her 87,5%. Det kan også godt være, at det ikke skal være alle 87,5%, der skal gå til ægtefælle eller noget lignende, men det handler jo bare om at gå ind og kigge på det, og egentlig kigge på, hvor meget skal den ægtefælle, der står tilbage alene, arve, for man kan blive boende. Det handler jo ikke kun om, at man skal kunne blive boende, det handler også om, at man skal have råd til at kunne fortsætte med at leve på den måde, I har levet hidtil. Det handler jo både om at sikre familie, men også sikre særligt den, der bliver længstlevende ægtefælle. Det bringer mig egentlig lidt videre til, jeg vil lige starte med at sige, jeg kunne have snakket mange timer omkring de forskellige familiekonstellationer, hvad der kunne ske og hvad man kunne gøre. Men vi har så mange forskellige konstellationer, det vil vi ikke have tid til. Det her, det er bare ment til, at I skulle få en idé omkring, hvad der kunne være behov for, om der ligesom er, det er jo ligesom for at flage, er der en problemstilling her, er der noget, vi skal være særligt opmærksom på, og så kan man jo gå til sin bankrådgiver og få en henvisning til Testaviva, og så kan vi jo hjælpe jer. Hvis der skulle være nogle spørgsmål, som I lige gerne vil have svar på, så er I altså også velkommen til at skrive det i chatten, så skal vi selvfølgelig nok lige se, om vi kan nå dem til sidst. Øvrige bestemmelser. Det er jo bare for at sige, at et testamente ikke kun handler om arvefordeling. Det handler jo egentlig også om andre bestemmelser, man kan sætte ind. Nu har jeg taget nogle af de mest populære med i dag, men det kunne jo også være andre ting. Først og fremmest så har vi den her særejebestemmelse af arvinger. Som jeg sagde tidligere, så vil det jo være sådan, at hvis jeres børn ejede noget efter jer, så vil det jo gå til deres, indgå i deres økonomiske fællesskab med deres ægtefæller. Det vil jo også betyde, at jeres svigerbørn har ret til halvdelen af det, jeres børn arver. Og det synes man jo oftest ikke er så fedt som forældre, hvis ens børn ender med at blive skilt. For så er det jo ikke meningen, at pengene skal gå til jeres svigerbarn i en skilsmisse. Det vil helst skulle være sådan, at jeres børn skulle få noget af de her penge. Og det kan I som forældre regulere ved. Og der er det jo ret let, at man laver et testamente, hvor man får skrevet den beskyttelse ind. Vi arbejder med 2 forskellige særeje-typer. Vi har det, der hedder kombinationssæreje, og det, der hedder fuldstændig særeje. Meget groft kan jeg sige, at kombinationen, det er en mildere version, hvor man siger, jamen der er særeje ved levende liv, så længe mit barn lever, så er det mit barns arv. Men den dag min barn går bort, så skal den her arv bare være en almindelig del af formuen. For det vil også betyde, at jeres svigerbarn vil få få andel i det efter de almindelige regler. Alternativet, det er en lidt streng version med fuldstændig særeje, og der går man ind og siger, både så længe jeres barn lever, men også i tilfælde af, at jeres barn går bort, så er der særeje. Jeres svigerbarn vil altid få noget, men så gør vi det, at det bliver et mindre beløb, svigerbarn får, og lidt mere som jeres slægt vil få, altså jeres børnebørn. Det er jo egentlig en smagsag, om man vil det ene eller det andet. Det er nok også svært at vurdere lige nu, man skal nok have noget mere rådgivning omkring det, men jeg plejer i hvert fald at sige, at man som minimum bør have en kombinationssæreje. Vi skal altså lige have beskyttet den der skilsmisse. En anden ting, som jeg tit laver, det er faktisk noget som en båndlæggelse af arven. Og det er jo fordi, at børn over 18 jo får udbetalt deres arv direkte. Og der kan man jo godt sidde som forældre og sige, at det er lidt for tidligt. De får først deres børneopsparing som 21, vi vil gerne have alderen sat lidt op. Og vi kunne egentlig sætte den op til 25, hvis det skulle være det. Når man laver en båndlæggelse, så kan man også tage stilling til, jamen, hvilke betingelser skal det så være båndlagt under? Skal der være nogle undtagelser? Skal der være nogle tilfælde, hvor de godt kan få lov til at få det frigivet? Det vil være ærgerligt, hvis jeres barn har brug for penge til medicinsk behandling, og så har en arv låst. Og der skal man selvfølgelig have kigget på nogle undtagelser ved de vigtige punkter.
Det sidste, jeg lige vil nævne, det er jo sådan noget som længstlevnes testationsret. Det tager vi altid stilling til, når vi får lavet testamente. For det er så vigtigt, at I får aftalt, jamen, hvordan skal den, der lever længst, kunne ændre i det her testamente. Og det kan godt være, at man finder ud af, at det skal man selvfølgelig kunne gøre, men så skal det faktisk stå i testamentet. Det kan også godt være, at man finder ud af, at længstlevende skal kunne ændre det, men med nogle begrænsninger, så skal vi også have skrevet det ind. Men det er i hvert fald også en dialog, vi tager. Så det der med, at man ligesom skal sikre, at der bliver længstlevende, det er jo ikke kun det eneste del af testamentet. Vi skal selvfølgelig også kigge på, hvad skal der ske, når den sidste går bort, og hvordan sikrer man egentlig også børn og familie. Så det er jo en helhedstestamente, det er ikke kun et skridt. Ja, jeg kunne jo finde på mange flere ting at sige, men jeg tror egentlig, det var det for mig nu her. Jeg vil hellere have, at vi har lidt mere tid til spørgsmål, fordi jeg tænker, at I måske kan sidde tilbage med nogle spørgsmål omkring det her. Mange tak for det, både Tina og Sara. Jo, tak. Og så er vi nået til spørgsmål, og der vil jeg også gerne sige tak til jer derude, fordi vi har faktisk fået en hel del gode spørgsmål ind, synes jeg. Så det bliver interessant, hvordan vi kommer omkring dem. Jeg tænker, vi kaster os lige ud i det, og Sara, der vil gerne blive ved dig, fordi vi har fået et spørgsmål, der går på, at vi er gift, kan vi ikke bare sidde i uskiftet bo? Hvordan er det med den? Det er et rigtig godt spørgsmål, fordi det kan man jo sagtens. Men der er bare også nogle begrænsninger, når man vælger at sidde uskiftet bo. Jeg vil sige, uskiftet bo, det er jo sådan noget, man til enhver tid kan vælge, hvis man er ægtefæller, og man har fælles børn. Så kan man, og det er jo noget, man finder ud af, når man mister sin ægtefælle, er det det, jeg vil. Men begrænsningerne ved uskiftet bo, det er jo, at man først og fremmest kan man ikke blive gift på ny. For det andet, så er der også nogle begrænsninger i forhold til, hvordan og hvor meget man kan bruge formuen. Så det er jo en konkret vurdering, om det giver mening at sidde i uskiftet bo, og det kommer også an på, hvornår man mister hinanden. Og det er derfor, det er vigtigt, når vi laver testamente, men også lige, altså, det er vigtigt, at man lige får overvejet, jamen hvad nu, hvis det giver mening for os at sidde uskiftet bo? Jamen så skal vi jo sørge for, at hvis man skifter, og man skal fordele arv, at man kan det. Og så kan jeg også lige tilføje, at hvis man har særbørn, så kræver det jo også, at særbørnene godkender, at man kan sidde uskiftet bo. Og det kan man til gengæld godt få lavet nogle samtykkeerklæringer om i dag, men det er bare vigtigt lige at tænke ind, at det ikke altid, at uskiftet bo er den gode løsning. Og så skal man jo ligesom have taget stilling til, hvad skal der så ellers ske. Mange tak for det. Og jeg tror, hvis vi kører videre, så tror jeg, vi går til dig, Tina. Ja. Fordi der har vi faktisk fået 2 spørgsmål. Jeg starter, der lugter lidt af hinanden, så jeg tror, vi folder den ud undervejs. Det første spørgsmål, det er, at jeg går jo og sparer op til efterlønnen, men jeg ved ikke, om jeg kommer til at benytte mig af den. Hvad er der af muligheder? Hvad skal jeg overveje her? Ja, altså man kan jo sige, der er jo 2 situationer, hvor man ikke får brug for efterlønnen. Den ene, det er jo, at jeg arbejder hen til folkepensionen eller længere. Og så får man jo den her skattefri bonus på godt og vel 180.000 udbetalt. Så der er jo ikke sket den store skade, kan man sige. Den anden situation, det er, at jeg går på pension så tidligt, altså pensionerer mig selv så tidligt, at jeg ikke er klar til efterløn. Og så bliver man jo heller ikke, man kan jo ikke så få efterløn 3 år før folkepensionsalderen, for der har man ikke været i arbejde op til. Men der tager man simpelthen den sum, man nu har sparet op, så kan man vælge at få den udbetalt og betale almindelig skat, eller man kan få den overført til en aldersopsparing nede i banken og betale 30% i afgift. Og det er jo alt andet lige billigere at gøre det den vej rundt. Og så er det sådan en pensionsopsparing, man kan få udbetalt på et tidspunkt. Ja. Så pengene er ikke spildt ved, at du er med i efterlønsordningen. Så hvis det giver god værdi for dig, så hold ved, så har du den der tryghed, at du kan bruge den, hvis du vil. Præcis. Og hvis jeg sådan lige folder den lidt ud, for så har vi fået et andet spørgsmål, der konkretiserer faktisk det samme lidt yderligere, i forhold til, hvad er det for en rådgivning, man kan få i Arbejdernes Landsbank, i forhold til at tilrette pension, eventuelt med efterløn, hvad i forhold til opsparing, nedsparing, og hvor lang tid inden pensionering skal man egentlig række ud i forhold til at modtage den her rådgivning. Kan vi sætte nogle ord på det? Ja, man kan sige, det er jo egentlig noget, vi kigger på rigtig tidligt. Altså, jeg havde nær sagt, i hvert fald når man køber det første hus, og det kan jo godt være som 25-30-årig, så kigger vi også lidt ind i det. Så kigger vi pensionen meget mere med billedet på forsikringerne, men vi har også et øje over på pensionsopsparingen. De er nok ikke så konkrete i forhold til, om du kan få dine drømme opfyldt. Men ellers, så er det sådan noget, der giver god mening at få kigget på. Det kunne være, når man blev gift eller skilt, eller
skifter job, får en stor lønstigning. Alle de der store ting, der betyder noget for ens økonomi, jamen der giver det god mening at kigge det igennem og så sige, nu har jeg lige pludselig en helt anden løn. Jeg har måske også en pensionsordning det nye sted, som kan være bedre eller dårligere end det, jeg kom fra. Jamen, hvad betyder det så for mig, og hvad skal jeg gøre med den gamle pensionsordning? Er der noget, man skal bruge der? Og der står vi jo selvfølgelig klar, og man tager meget gerne den snak. Og i alle årene derhen, jamen, så kigger vi jo fremad. Når vi så står her helt tæt på pension, jamen, så bliver vi meget mere konkrete på, giver det for dit vedkommende rigtig god mening, at ratepensionen kommer ud over 7 år mere, fordi så kan du få noget mere folkepension. Altså, så kan vi begynde at sidde og nørde lidt i tallene, afhængig af, hvad økonomien også tillader, ikke? Ja. Dækkede det, tænker du, eller manglede jeg noget? Det var et langt spørgsmål. Det var nemlig et langt spørgsmål. Ja. Jeg synes, at den dækkede. Det vi lige måske skulle tage, det er at sige, den her rådgivning, er det en, man kan møde op hos Arbejdernes Landsbank og få? Ja, man må godt lige booktid, det kan vi godt lide. Det giver god mening, at vi lige har tid til at forberede os. Så giver det mening, at man lige får det første sendt noget pensionsinfo ind, ikke? Sådan at rådgiver lige har mulighed for at kigge ind i det inden. Men ja, så det holder vi meget gerne møde om. Og det har vi faktisk taget en slide med på, hvordan man gør. Så det skal vi nok den del af det. Super. Så er der et spørgsmål i forhold til, at du viste jo, at aldersopsparing, den kunne man vælge at tage ud drypvis. Den går lidt på gebyrsiden af det. Koster det noget, hvis man tager den ud drypvis, eller er det egentlig bare fuldstændig... Vi har et gebyr, og nu bliver jeg lidt i tvivl. Der er du måske mere ned i det. Jeg tænker 800 kroner per gang. Er det rigtigt, Morten? Ja. Så man skal jo ikke sige, nu skal jeg have 2.000 kroner. Men tager jeg penge ud, der dækker forventeligt til et år eller halvandet, så giver det jo god mening. Super. I forhold til at få dem ud i den frie verden. Ja. Så er vi over i et spørgsmål, som går over i retning af den her fremtidsfuldmagt. Lavpraktisk. Hvorfor er egentlig sådan en lavet? En fremtidsfuldmagt skal jo tinglyses, og man skal også forbi notaren for at få den godkendt, fordi notaren jo skal tjekke, at den, der underskriver, er ved sin fulde 5, når man underskriver. Så hvis I sådan helt praktisk, så skal man ind og tinglyse et dokument, underskrive det digitalt, møde op ved notaren, og så få dem til lige at godkende det. Og det er også det, der gør, altså det er jo netop det, der gør, at de er sikre, og man er ligesom, man ved, vedkommende har været fornuftsmæssigt. Hvis man tager til Testaviva, jamen så kan man jo komme ind til os. Vi sørger for tinglysning, vi sørger for at vejlede om processen, og vi laver jo det juridiske dokument, der skriver ind, hvad der skal skrives, og tager stilling til det med jer, hvad I gerne vil have, og rammerne, ikke? Og hvis man møder ind til møde hos os, hvordan er det, vi arbejder sammen med Testaviva i hverdagen? Hvad er det, man... Altså, jeg vil sige, jeg har det jo egentlig altid med på mine møder, fordi når jeg sidder og taler med kunderne, så giver det jo god mening også at kigge ind i, hvad skal der ske, hvis du ikke selv når at bruge alle pengene, eller i forhold til fremtidsfuldmagt. Så ofte har jeg det på den vinkel, at jeg måske kommer med mit input til, hvad der kunne være af, han har sagt, uhensigtsmæssigheder i den konstellation, der er i dag. Altså, hvad for nogle ulemper kan der være? Og så skyder jeg bolden videre til Sara og hendes kollegaer, fordi det er jeg, der er bedre altså nede i det juridiske og kan lave den helt rigtige løsning, men vi kan jo komme med noget input og gøre opmærksom på, hvad der ligesom, hvad der måske kunne kigges på. Og så har vi jo et samarbejde med Testaviva, er også medejer af det. Så derfor, så når vi henviser, jamen, så er prisen en lille smule billigere, end hvis man bare selv gik ind på hjemmesiden. Det er jo også værd at tage med, ikke? Super. Så er der kommet et par forskellige spørgsmål, som omhandler det emne, at hvornår skal jeg starte min folkepension? Det vil sige så, at hvis nu jeg har valgt, at min pensionsalder, det er ikke folkepensionsalderen, men den er faktisk senere, jeg fortsætter med at arbejde. Er det så stadigvæk en god idé, at man starter med at hæve sin folkepension? Eller hvad for nogle overvejelser skal man gøre her? Der kom jo en lovændring for 2-3 år siden, bliver lidt i tvivl, hvor at det blev sådan, at hvis man har lønindtægt samtidig med at man får folkepensionen udbetalt, så giver den ikke modregning. Det gjorde den tidligere. Så tidligere kunne det godt give en god mening at skubbe folkepensionen, men som det er i dag, så giver det faktisk rigtig god værdi, at du starter udbetaling af folkepension lige så snart du når folkepensionsalderen, samtidig med at du får løn udbetalt. Og så kan det jo egentlig gøre, at du kan skubbe dine ratepensioner frem i tid, så du ikke behøver at bruge dem.
Og så måske have den samme indtægt. Ja, super. Tak for det. Så har vi et spørgsmål, hvor at vi er et ægtepar, der har et fælles sommerhus. Vi har hver vores særbørn. Vi har et ønske om, at det alene er den ene parts særbarn, der arver. Må den ene ægtefælle forære vedkommendes andel af sommerhuset til den anden ægtefælle som særeje uden beskatning? Er spørgsmålet. Så den ene ægtefælle vil i levende liv give sommerhuset? Det synes jeg, du skal prøve at svare på. Og så kan du det kan man jo. Man kan jo sagtens med en ægtefælle give sommerhuset, men det er jeg ikke sikker på den rigtige løsning, fordi man kunne jo også overveje at kigge på det i testamente, og der er det jo især, ligesom jeg siger, samlevende bør altid have et testamente. Hvis man har særbørn, man har dine og mine, så bør man også altid have et testamente, fordi det, man skal jo kigge på, er jo, og man måske skal skrive ind, at det der særbarn, det skal arve fra begge parter. Det kan også godt være, at man siger, at vi har 3 børn på den ene side, 2 børn på den anden side, og de skal arve med en 1/5 til hver, når den sidste går bort. Og det er jo også noget, man kan lave. Men lige der vil jeg jo sige, jamen vi kan sagtens give i sommerhuset til den ene, der så ægtefælle, der så kan give det videre, men vi kunne egentlig også bare give det direkte fra begge parter ved et testamente. Ja. Det kan man sagtens kigge ind i. Super. Og så tror jeg, jeg vil prøve at gå over i et spørgsmål, som er lidt mere luftigt i forhold til den, hvor at spørgsmålet går på, at jeg bliver sådan helt forpustet i forhold til det her. Kan jeg egentlig bare gå i banken og så få hjælp til, hvad er det egentlig, jeg skal gøre, og hvordan er det, jeg får det her strikket sammen? Er det noget, der er en mulighed? Ja, det kan man jo sige. Det er jo det, vi griber på de her pensionsmøder, hvor vi samtidig også kigger bolig og kigger i alle de andre områder, ikke? Ja. Men det er jo ikke nogen dårlige ting, hvis man har tænkt lidt ind i de her spørgsmål, vi startede ud med drømme og ønsker for pensionstilværelsen. Fordi de spørgsmål kommer jeg eller mine kollegaer til at stille på mødet. Så jo bedre forberedt du er, jo bedre kan vi også lave en løsning efterfølgende. Mm-hmm. Og sådan lidt som en opfølgning på det, så er der en, der skriver lidt i samme tråd i virkeligheden, at jeg vil gerne have nogle konkrete råd. Hvad er det, der gælder i forhold til sådan her skattedel og modregning, offentlige ydelser, og lidt fokus på mig, på min situation ned i det her. Det kan let blive noget fluffy noget, når vi snakker ud over 30 år. Og kan jeg forvente mig, at alle bankrådgivere i AL, de vil være eksperter i forhold til det her? Så det vil sige så, at når jeg henvender mig i banken, så modtager den rådgivning, at der er behov for med den økonomi, jeg står i. Det er i virkeligheden det, at spørgsmålet så er skåret til benet går på. Ja, man kan sige, at det er jo nødt til at være fluffy her, for vi kan jo ikke stå og have en helt konkret kunde og løbe igennem. Men det er jo det, vi kigger ind i, når vi har dig lige inden pensionstidspunktet. Det er jo netop den der med, jamen, jeg vil sige, i det hele taget, altså ratepensionerne er jo ofte i dag strukket over meget mere end 10 år, og det er både fordi vi lever længere, men det er også fordi, at man kan optimere på folkepensionstillægget. Der kan også være noget i forhold til, hvis man ikke er lige gamle, hvornår giver det så mening at få tingene udbetalt og sådan noget. Og det kigger vi ned i konkret, når vi sidder med kunderne, og det skal vi nok løse. Ellers så søger man noget hjælp, hvis man ikke selv kan det. Det er jeg sikker på. Og så har vi et spørgsmål, hvor jeg kunne faktisk godt tænke mig at høre begge jeres perspektiver på den her. Det er et eksempel, hvor der er en kunde her, der er gift, har fælles barn, bor i en andelslejlighed til 3 millioner. Hvad er vores råd i forhold til testamente, så vi kan blive boende, hvis den ene ægtefælle dør? Hvordan vil vi håndtere det testamentemæssigt, og hvad for en rådgivning vil man egentlig møde, hvis man kommer ned i sin bank og vil møde det her? Så det er sådan den fordeling imellem, jeg sådan lige tænker. Vil du starte? Det vil jeg meget gerne. Det her det er jo egentlig det eksempel, hvor at man kan lave et testamente, hvor man sikrer ens ægtefælle. Og det er jo egentlig at gå ind og sige, kære barn, du får kun tvangsarv til at starte med. Så man siger, når den første af jer går bort, så skal den, der bliver længstlevende, arve mest muligt. Og det er jo 87,5% af ens formue. Så vil det jo som formentlig være nogle pensioner, som den anden jo får ekstra udenom det her, som man jo så kan bruge til at betale det her særbarn ud, og på den måde kan man blive boende, men egentlig også, at man skal have råd til fortsat at kunne betale
fordi man skal betale for det hele med én lønning lige pludselig. Og det er jo ligesom det er jo det her, vi siger med almindelige regler er fine nok, men vi kan optimere med et testamente. Og det testamente vil naturligvis så også tage stilling til, når den sidste så går bort, så rører retspuljen til jeres fælles barn. Så det er jo ikke, fordi vi prøver at snyde barnet, vi skal bare udskyde det der til det her med at fordele mest mulig formue til, når den sidste går bort. Ja, og det er jo en god pointe, det her med, at pensionerne oftest vil gå til ægtefællen, ikke? Det er jo også derfor, vi sidder, som jeg sagde før, med de yngre kunder og taler forsikringer. Jamen, så laver vi en livsforsikring, som ligesom kan sikre, jamen, der er råd til at blive boende i den her bolig, hvis det er, at den ene er stør. Så går der nogle år, hvor jeg ikke behøver at tænke økonomi, men mere skal tage hånd om den del af familien, der nu er tilbage, og hvordan vi kan få det til bedst muligt at fungere. Ikke? Super. Tak for det. Tiden er ved at være fremskreden, og vi har stadigvæk mange spørgsmål, vi skal gøre, hvad vi kan, men en af de ting, der i hvert fald lige står ud, og der er kommet en 3 forskellige versioner af, det er friværdibelåning og pension. Det her med at sige, jamen, hvad er Arbejdernes Landsbanks holdning i forhold til det her med gearing? Bør jeg, dagen inden jeg går på pension, og dermed har en løn, bør jeg der optage mit lån, eller bør jeg lige vente til dagen efter, hvor jeg ikke længere har min løn, men måske har lidt lavere indtægt? Kan der være en ting i det, og hvad er vores holdning egentlig til at anvende friværdien? Og skal jeg være opmærksom på noget? Det er et godt spørgsmål, og det er et spørgsmål, jeg møder rigtig tit. Så det burde vi måske have haft med. Det er meget relevant. Jamen, man kan sige, når vi sidder her, om vi så gør det et år inden du går på pension, eller lige når du gør det, så vil vi jo ofte snakke ind i de her lån med 30 års afdragsfrihed, som jeg også nævnte tidligere. Og rent faktisk er reglerne sådan, at hvis jeg laver et lån med 30 års afdragsfrihed, så skal jeg dokumentere din økonomi nu og de næste 30 år. Så det gør ikke nogen forskel, om vi laver det 2 år før pensionsalderen eller ej, fordi vi kigger alligevel ind i, hvordan er økonomien som pensionister. Men så kan man sige, så må vi så kigge i den lave husleje, som du får, fordi lånet er afdragsfrit. Jamen vores regel er egentlig som udgangspunkt, at hvis vi holder os under de 60%, så kan jeg lave stort set den type lån, du vil. Jeg kan lave det med fast rente, med variabel rente, med eller uden afdragsfrihed. Vi vil anbefale med afdragsfrihed, hvis det er, ikke? Så jo, det vil vi meget ofte kunne, også selvom at gearingen er højere, og det vil den jo være især i de større byer, men tilsvarende har vi jo så også en større formue, som ligesom kan begrunde, at det kan hænge sammen. Men som sagt, vi skal kunne regne en økonomi ud i 30 år, og sandsynliggøre, at den kan hænge sammen. Fornemt. Tak for det. Vi er ved at være nået vejs ende, og jeg vil bare sige, at det vi jo typisk oplever, det er, kommer man ind, har man ligesom styr på fundamentet i sine pensionsordninger, så kan vi faktisk nå at tilrette utrolig meget de sidste 5 år. Er der nogle efterslæb af den ene eller den anden årsag, jamen, så kan det kræve lidt længere tid. Fællesnævneren er, tag os med på råd, lad os have en åben dialog. Jo før vi har dialogen, jo bedre kan vi tilpasse det, sådan at vi ligesom har styr på den økonomi, vi ønsker, både mens vi er på arbejde og på bagkanten af, når vi stopper på arbejdsmarkedet. Det vi har tilbage, det er at sige, at mange tak for jeres spørgelyst. Det har været en fornøjelse. Hvis I er nysgerrige, og det kan jeg læse i chatten, at der er flere, der har, hvad med mig, og hvad med min konkrete situation? Og det er der, hvor det bliver relevant, og det er der, hvor det bliver levende. Og der vil jeg bare opfordre jer til at række ud. Book et møde ved jeres rådgiver. Er I ikke kunder i forvejen, så gå ind på al-bank.dk, så har vi mulighed for, at man kan booke derind, selvom man ikke er kunde ved os, eller man kan kontakte sin lokale filial. Vi vil rigtig gerne tale med jer, så ræk endelig ud. Mobilbank, netbank, al-bank.dk. Og ellers, tak fordi I hørte med. Tak til både Tina og Sara, for at I var her. Og rigtig god aften til alle sammen.